Kalle, har du en julehilsen til Brøndbys fans? Jamen, selvfølgelig en klassisk glædelig julehilsen. Ja, jeg har lige været på stadion i dag, og fornøjelse altid at følge med og være herude og se den, den opbrætning, der er. Selv i en svær tid som i øjeblikket, så det skulle være en glædelig jul og godt nytår, så så jeg håber på, at vi sammentrækker i den rigtige retning. Så fortsæt med at støtte op, og det er bare fedt at se. Dit hjerte, det banker i hvert fald stadigvæk gul og blåt, det kan man se. Ja, jeg har altid sagt, det er altid, det er altid hængt ved, og altid håber det bedste at følge med herudefra. Det er noget andet nu jo, men jeg kommer stadigvæk jævnligt og glæder mig over mig med holdet og socialerne, så, men, så er det en gang prøve at være til på den. Glædelig jul, Kalle. Lige måde tak.